Hvordan kom du med i filmen? Sådan, jeg sad og spiste, og så gik der en eller anden op til mig og slog mig ned og sagde, du er med i en film. Og så sådan sagde jeg ikke nej. Det turde jeg ikke helt. Hvordan kom du så med i filmen? Ja, så hvad der skete, det var, at Logan, han var bag bygningen, og han så mig grave igennem en skraldespand, og så gik han op til mig og sagde, hey, vil du være med i min kortfilm for 25 kroner og en Red Bull? Og så sagde jeg ja. Og nu er jeg her. Hvordan blev du en del af den her film? Ja, altså, jeg var på vej ud af en slikbutik, og så kommer der en stor hvid bil, hvor der står gratis slik på, og den kører så ind i mig, sådan. Så jeg ligger midt på fortovet, og så kommer der sådan 5 store mennesker ud og spørger, om jeg vil have noget gratis slik, og det siger jeg jo ikke nej til, så jeg hopper ind bag bilen. Og så det næste jeg ved, det er så jeg er her, ikke? Og ja, det er sådan set. Og hvordan kunne det være, at du kom med i den her film? Jeg blev ikke spurgt om at komme med i filmen eller noget. Rent faktisk så snidede jeg mig ind. Jeg dræbte en af de andre skuespillere. Hvad var din yndlingsdel af filmen? Min yndlingsdel af filmen, det må have været, da morderen tabte isen begge gange. Den anden var bedre, fordi sådan, han fortjener at blive gået ind i meget hårdere end det, men det så okay ud. Hvad var det, du synes bedst om af filmen? Min yndlingsdel af filmen, altså det var helt klart det med havenissen. Altså Cornelius er den fucking bedste fyr jeg kender. Jeg har mødt ham på sættet. Han er så fucking god, siger jeg bare. Han gjorde et fantastisk job med filmen. Og det skrig, det var ikke falsk. Hvad var din yndlingspart i den her film? Hvad var din yndlingsdel af filmen? Min yndlingsdel af filmen, det må nok have været, når jeg fik lov til at dræbe en masse uskyldige mennesker. Det elsker jeg bare. Hvordan har du det med den palæstinensiske situation? Hvordan var din oplevelse af at filme? Det var virkelig fedt. Jeg havde virkelig meget sjov, mens jeg filmede. Det var den perfekte oplevelse. Jeg har aldrig oplevet noget bedre. Sådan, jeg havde det så sjovt. Hvordan var din oplevelse af at filme? Ja, du ved, vi filmede for det meste om natten. Og så, du ved, vi blev nødt til at spørge de voksne om at få fat i vores telefon og så. Men ellers så var det meget sjovt. Det var bare, det eneste, det var, at vi skulle gå okay langt for at komme ud til der, hvor vi filmede. Fordi vi filmede jo i en skov på en sti. Det er den eneste gang, hvor vi faktisk optog inde i en bygning, var 2 scener, eller 3, tror jeg. Men ellers har det været meget godt. Hvordan var din oplevelse med at filme? Oplevelsen, det er et godt spørgsmål. Jeg vil sige, det var der jeg fik min slikpose. Og så sagde jeg, at jeg skulle spise slik i næsten hver evig eneste scene. Så det gjorde jeg jo sådan set. Men det gik jo ikke så godt, fordi så blev alle slikposerne der på stykker. Så jeg fik jo lige og så og så gik det ret godt med at filme, fordi jeg fik noget mere slik. Hvordan var det generelt bare at filme? Jeg vil sige, jeg havde en meget god oplevelse med at filme filmen. Udover at jeg skulle tabe nogle is. Jeg gjorde næsten som jeg også gjorde i filmen jo. Det er jo bare uacceptabelt at tabe en is. Hvordan har du det med situationen i Palæstina? Ingen kommentar.
Har du nogle specielle tanker om filmen? Jeg har mange tanker. Jeg tænker meget. Har du nogle tanker omkring noget i filmen? Altså, ikke rigtig så det mange. Du ved, jeg kan virkelig godt lide film, men det mangler bare sådan en rå fucking sexscene, du ved. Altså sådan en rå fucking sex. Nogle tanker om filmen? Jeg synes rent faktisk, det er lidt af en lortefilm. Fordi at... Fuck dig. Jeg siger sandheden her. Det var meningen, at der skulle være en sexscene. Og den blev vist en lille smule i rulleteksterne. Men vores testgruppe kunne ikke lide den af en eller anden grund. Jeg ved ikke hvorfor. Har du generelt bare nogle tanker omkring filmens indhold? Altså, jeg tænker, at jeg synes, altså, at alle de der unge mennesker fik, hvad de havde fortjent. Altså, de fik mig jo til at tabe en is. Udover det, så synes jeg jo, altså, at den var lidt kedelig. Det var bare kun spændende at se folk blive dræbt. Det er altid det gode. Der er ikke andet godt, ifølge mig, nogensinde. Hvis du fik chancen, ville du så deltage i en anden film? Nej, det er ikke lige det rigtige sådan... Man får ikke rigtig nogen benefits eller noget, eller løn. Det er ikke lige, hvad jeg har lyst til igen. Hvorfor har du så skrevet mig her? Vil du være med i en anden, hvis du fik chancen? Ja, helt klart. Altså, det går an på rollen. Men du ved... Altså, så længe Cornelius er der, så er jeg altså helt med. Hvis du fik muligheden, ville du så deltage i en anden film? Hvis de bliver ved med at give mig slik, og de kører mig over næste gang, så kunne jeg godt finde på at være med igen. Og så jeg får lov til at se ham her, den dejlige bjørn igen her. Hvis du nogensinde blev spurgt, ville du deltage i en anden film så? Altså, det vil jeg da meget gerne, så længe jeg får lov til at dræbe folk. Hvad synes du, at du gav til din karakter? Det ved jeg faktisk ikke helt. En krop, en stemme, tøj, jakke, sko, blod. Hvad synes du, at du gav til din karakter? Alt for meget sukker og plastik. Mit blodsukker har været op på sådan 40%, og det er lidt... Åndedræt, levende organismer, bakterier, alt. Celler, viruser, også sådan hud, hvide blodceller. Hvad synes du, at du gav med til, at din karakter var god? Jeg vil egentlig ikke sige, at jeg gav så meget til karakteren, fordi jeg spillede jo egentlig bare mig selv, hvilket jeg jo så synes gik rigtig godt. Røde blodceller, plastik. Hvad synes du, du bidrager med til din karakter? Altså, jeg tænker, at jeg har bragt den her ellers livløse karakter så meget energi og følelse. Har du ikke været i skole, eller? Altså, jeg har kun været der i 2 år, så blev jeg smidt ud, fordi jeg er et barn, okay? Men det er jo Altså, bare helt normalt, jo. Tak for at have mig. Hvis det er, så kan I give mig nogle penge næste gang. Så har I ikke brug for at bortføre mig, for jeg er her. Sådan, det vil være ret. Har du været med i nogle andre film? Tæller pornofilm? Ja. Nej, det har jeg ikke. Desværre.